Tillykke med sejren, og for første gang i 5 år en premieresejr til Team Sydhavnshøerne på 28-25 over HC Odense. Prøv at beskrive, hvad det var for en kamp. Jamen, det var jo en kamp, hvor vi gik ind med, jeg vil ikke sige nerver, men en vis spænding over, hvad der skulle ske. Det var jo altid, det er altid specielt at spille de her premierekampe, hvor man har bare set gennem historien, at det ikke altid er gået, som man gerne ville. Og det var vigtigt for os at gå ind, og vi er nogle glade træner i dag, at vi får 2 point med os mod et meget, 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 meget fint og velbalanceret Odense-hold. Så det var rigtig dejligt. Og næsten, som vi også havde forudsagt sagt til førkampsarrangementer, så kunne det godt blive svært, og det blev det også især i første halvleg. Hvorfor er det der så svært at komme til scoring og få forsvar til at spille i første halvleg? Altså, det handler jo meget om, at Odense er et fint udbrydkerhold. Det er inget udbrydkerhold på papper måske, men ikke på holdet. Det er jo fine spillere på hver position, det er fint bredde. Og det er bra pålæst af taktisk trænere, og vi slet, og sen havde vi ikke energien, som vi måske skulle have, som vi pratede om. Men den kom i andre, og någonstans så, når vi har den energien, så bliver vi goa, det ved vi. Og någonstans måste vi hitta den energien. Det har vi ikke først, men ingen ursäkt for det mot Odense, for det er et bra hold, og det kommer at vække mye ubehag. Det er jeg helt sikker på. Men nu fik vi så en premiere, og nu er sæsonen i gang, og hvad er jeres fornemmelse nu, I har gået og arbejdet med holdet hen over sommeren her? Jamen, altså fornemmelsen er, at vi er, hvor vi skal være, i forhold til, hvor vi gerne vil være. Altså, vi fortsætter jo fra sidste år og føler egentlig bare, at vi har kunnet lægge på og lægge et niveau over, når vi spiller allerbedst og hæve bunden. Og det synes jeg også, vi ser i dag, altså selv i de perioder i første halvleg, hvor vi egentlig ikke spiller så glidende, som vi gerne vil, der har vi stadig et vist bundniveau, og det gør, at det ser bedre ud for os i forhold til at få de sejre, vi gerne vil i de her tætte kampe. Så det var rigtig fint. Ændrer I nogle ting undervejs? Tænk for eksempel på, at de to, der scorer mest fra Team Sydhavnshøerne, Sup og Strede, scorer 6 mål, men kun i anden halvleg. Hvad er det, I ændrer på omkring midten af kampen? Nej, men vi ændrer jo på vores angrebsspil. Vi sætter Jonas som playmaker i stedet for højreback til eksempel. Så vi spiller med venstrehent playmaker. Og sen så får vi lidt mere flow i det spillet. Og Suk er gammel og rutineret, så det er liksom, det bliver svært at have fokus på Martin og på Corneliusson og Streik samtidig som Suk er bra og Bastian. Så det er mye det, vi gør. Vi kan byte mye mere i år, end vi kunne før året. Vi har mere at spille på, om vi ser så. Kan man sige så? Ja. Hvad venter så nu? Nu er vi i gang. Kommer Frederikshavn på udebane, Ajax på hjemmebane. Hvad skal der ske den næste tid? Nej, altså, det næste kamp mod Frederikshavn bliver en af de rigtig svære. Det er et hold, som man kan sige på papiret nok kommer til at ligge i bunden. Det er i hvert fald mange, der spår dem om, men det er bare skide svært at tage det op og så levere et godt resultat. Så det er en kamp, vi tager utrolig seriøst. Og så kampen efter mod Ajax, det er jo om lang tid. Der håber jeg personligt, at der kommer flere mennesker i hallen. Altså, jeg synes, dem, der er her i dag, de gør det rigtig godt. Men jeg synes også, folk skal komme op af sofaen, og så skal de til at komme herude og så støtte op om os. Fordi at vi spiller skide godt, og vi har brug for, at folk er med og er der. Så jeg håber, vi ser en bugende hal næste gang, vi spiller på hjemmebane. Og hvad siger du? Jeg holder med i Kær, og det er to tuffe kampe hernede. Ajax framförallt, det blir också en tuff kamp på hemmaplan, så där behöver vi mycket folk. Ajax är ju topp 3 håll, så att mycket folk hit. Kom igen nu. Det är fint.